Side 5, opgave 2. På opgaven står der: skriv decimaltallene eller tegn streg til tallinjen. Der, hvor der mangler tal, skal du skrive det decimaltal, som passer til det, de peger på tallinjen. Et decimaltal er et tal med komma. Den her peger for eksempel på 11, 11,1, 11,2, 11,3, 11,4, 11,5, 11,6, 11,7, 11,8. Så er det det, jeg skal skrive her. 11,8. Der hvor de har skrevet tal, er det dig, der skal sætte stregen ned til tallinjen. Her har de skrevet 10,5. Så du skal finde 10,5 på tallinjen og sætte en streg hen til det. Vi kan starte ved 10 og komme frem til der, hvor 10,5 er. 10, 10,1, 10,2, 10,3, 10,4, 10,5. Her er 10,5. Så sætter man stregen. Prøv, om du selv kan lave resten af opgaven.